Alexander Buus, det ender desværre 2-2 med OB. De får scoret ind i sidste minut i overtiden. Føles det som om. Hvad var det for en kamp i dag? Jamen, det var en bøvlerkamp. Vi får en dårlig start på kampen og spiller ikke særlig godt. De første 20-25 minutter, de sidder rigtig meget på spillet. Vi kommer mere og mere ind i kampen. Og så til sidst, så bliver det bare en kamp med masser af dueller, og vi formår ikke at holde fast på bolden og vende i forden. Og ja, det er en træls følelse lige nu at stå med nu og gjort, når vi var så tæt på, ja. Og du får selv scoret i første halvleg på et hovedstød på et hjørnspark. Kan du lige fortælle dig målet? Jo, det er en bold, der kommer ind på forreste, og så stiller han videre. Ikke så meget ellers, men det er dejligt at få scoret, og dejligt at hjælpe holdet, selvfølgelig. Og så OB venter jo allerede her på hjemmebane igen på tirsdag i pokalen. Hvordan er det at skulle møde det samme hold inden for så kort tid? Jo, men det er fint. Så kan vi forhåbentlig gå ud og vinde den. Men det bliver en spændende kamp. Pokalfodbold, det har altid sin egen charme, så vi glæder os, og forhåbentlig så får vi et godt resultat med derfra.